Der er ikke særlig mange. Oj, han var åben. Der er ikke særlig mange spillere i basketligaen, der gør det. Der benytter sig af det. Det var lidt rød start. På begge hold. Sæt den i her. Oh, svært skud, mand. Men det er den flot. Sidder der. Endnu en gang en ny offensive rebound. Og endnu en fri træer. Der. Jeg synes, de er meget frie på træeren. Ah, der kommer det er godt taget af Kabongo. Godt move. Han kommer godt rundt der. Oh, det er godt taget af Carlos. I stedet for Jakob Enevold. Det er en god træer. Har vi det? Og det er en god aflevering. Det var en god aflevering. Og rigtig flot aflevering. Godt spillet. Det er rigtig godt spillet rundt af Næstved. Ja. Det er flot fast break. Ups. Det er godt taget af Carlos. Det er en god finde af Christian Terrell. Hold da. Oh, endnu en steal. Så skal vi se, om Carlos kommer op. Han ikke kommer op. Det gør han. Men han er så god der, når han tager den ind derude. Det er så utroligt. Han er virkelig stærk. God rebound af Christian Terrell. Flot move. Han er altså lige han meget, selvom han ikke er den højeste på banen, så har han bare en måde til at... Bedste skytte, så det der skud, tror jeg, Svendborg skal være tilfreds med. Men det er ædre, man godt fulde op. Det er meget godt taget. Nordflik er meget godt fundet. Ja. God aflevering. Det må man sige. Altså, han kan godt ramme en helt åben skud, men det er mere det der, hvor han tager en stærk til køberen. Der er han, der er han virkelig god ud. Han er meget fri. Ja. Har man også. Så Argo kunne det være, at man er blevet dunket i. Ej, det er godt spillet. Det, godt. Det var Mut. Ja. Terrell. Og det er bare... Og det er en god tur ude i Stærhøj. Det er lækker lavet. Så Argo vil fange. Det er en farlig aflevering. Endnu en gang til Terrell har gang. Ej, en rigtig god kamp, synes jeg. Jeg kan godt se. Den tror den jeg, skal de passe på. Den rammer han. Det brænder han ikke. God aflevering. God ekstra. Ja, nu får de flyttet den godt over. Det er godt spillet Svendborg. Hold op. Det er flot spillet Svendborg. Svendborg, der har været de aggressive nu. Endnu en gang får de altså en helt fri træer. Det er altså tre træer i træk nu. Godt ud. Det er... Er det godt taget? Nej, han bliver fejlet, ja. Det gør han. Det er... Synes også... Nu går han lige. Du går lidt ind i en blinkede der. Han er fri derinde, altså. Han var overhovedet ikke klar, Carlos. Det er også god aflevering. Det er godt spillet, men det må man simpelthen. I bagved Christian. God aflevering af Enevold. Jeg synes, Carlos Svendborg kommer bedst ud. Han er stadig uden point. Var endnu en træ, så vil jeg overveje at tage en time-out, hvis jeg var Anel. Men det er Terrell. Og det skal de udnytte, det her næste. Det gør de også. Det er godt lagt i en anden måde. De var 3 mod 1. Det må de der kunne udnytte. Og så endnu en rebound. Godt fuldt op. Det er endnu en gang, Wilson. Ja, han er stærk. Det var da godt nok. Peter Møller. Ja. Han er... Ja, det er ikke godt. Det er godt taget Terrell. Det så ikke godt ud. Og Jørgensen. Det er lækkert lavet også. Meget godt lagt i. Det er der helt der. Så Plantin. Bum. Og ja, selvfølgelig. Sådan, godt så godt fri træer. Ja, 15 point, men altså, det kan stadig ikke nås. Altså, den skal så godt nok gå i den der. Så er det lige pludselig 12 point. Men de er heller ikke helt... Uche fra Sjolund, det er rigtig godt af Uche. Okay, men Uche, der er en god Uche, ved vi. Det kan også sige, det er smart, det der Sebastian, synes jeg. Uche endnu en gang, så øjne er one. God aflevering. Ja. Det er meget godt spin move, han laver det ellers, Uche, vil jeg sige. Utroligt, altså... Uche, han har jo slet ikke vist noget det der, han... Jeg synes, han slipper afsted med en fejl af Uche, men dommerne vil måske også få skridt. Jeg synes også, han får lavet en skridt, når kampen er færdig. Så det ender med en 69-79 point sejr til Svendborg.